I nu her igen? Ja, sgu da. Vi vil gerne have krudtblik igen. Nå, så det ved I. Hvor meget må vi give for det? 6-7.000. Ja, altså 20.000. Ja, 20.000, ikke? Det er altså voldsomt. Det er meget. Kom nu. Altså 20.000 og overhovedet ikke mere end det. Nej, selvfølgelig. Altså 20.000 per sted. Det giver jo sig selv. Ja, altså 100.000. Ja. Jamen 100.000, de er jo fuldstændig vanvittige. Vi giver fyrværkeri væk for 100.000 kroner. Første mand i køen, han får festboks 3. Anden mand i køen får gudinden. Nummer 3, der har vi bejleren. De næste 16, de får en Calico Jack. De næste 30, de får Jack of Clubs. Og så giver vi 50 pakker Airbombs. Derefter så bliver det 50 pakker Dumdums. Og de sidste 150 får et bomberør. Det er altså den 15. december. Midtjysk Festfyrværkeri kl. 17 i Holstebro og kl. 19 i Finderup ved Skjern. Så er det ved Krudtossen på Fyn den 19. december kl. 17. Og så er det Krudteksperten Ishøj kl. 12 den 20. december og i Roskilde også den 20. december kl. 16. Må du deltager, det er, du stiller dig i kø ved et skilt, hvor der står firebrothers.dk. Og hvis du er under 18, så skal du altså forældre med eller en over 18. Ellers får du ikke noget fyrværkeri. Vi ses.